Velkommen til Deepstacken her i Dublin. Vi har lige fået tid her i pausen til at snakke med Thomas Kjærgaard, landsholdsspilleren. Og Thomas, hvordan går det? Det går okay. Jeg har 65k, så det er fint. Vi starter med 50, stille og roligt. Der er ikke det helt store i dag, tror jeg. Der er rigtig mange franskmænd med, og du har også fået et par med til bordet. Er det som rygterne siger? Ja, jeg har et par 5 franske tyre, så det er sgu fint. Det er det. De er ikke verdens bedste pokerspillere. Det er de ikke. Hvad er strategien? Har det været her de første levels spot control frem for alt, eller? Ja, det har bare været small ball og så spille i position. Uden de svære spillere og undgå de er gode. Så ja, det er det. Har du haft nogle ture op og ned? Ja, jeg var nede i 40, og så vandt jeg en stor hånd lige inden første pause, som var 20k cirka. Hvor jeg tyrede den lidt på riveren, så det var fint. Og nu skal du ind igen. Hvad er den fortsatte strategi? Jamen, jeg tror bare, jeg vil tage det stille og roligt her i dag. Der er kæmpe deep stack, så ja, det er det. Det er vel alle tiders træning for jer for landsholdet at spille dem her? Ja, det har du ret i. Det er fint. En god event, det er det helt sikkert. Godt, tak.